festlighederne i anledning af 200-året for stavnsbåndets ophævelse er netop indledt. På Dyrehavegård ønsker vi at markere 200-året ved en sammenkomst i haven onsdag den 22. juni kl. 18. I den anledning vil det glæde os at se Anja og Svend Åge. Vi håber på vejrgudernes medvirken. Medbring venligst en lunende trøje. Med venlig hilsen, Kirsti Mogens. Jamen, det er jo godt nok. Dag. Ja, jeg har sagt goddag. Hvordan pokker så du, jeg glemte at slå den til derhjemme? Ja. Det var ikke godt. Kan du lade nå at ringe? Ja, du kan jo vinde til gamle Frej. Nej, det kan jeg ikke. Nej. Hvor han sidder der. Ja. Sådan har du. Goddag. Goddag. Ja, det er. Det er det, Carlo. Ja, han er der stadigvæk. Dag, Birke. How's med dig? Du er gået i pension. Du er altså... Det er med helvede til, at jeg ikke vidste, at du var VVS-mand. Jeg troede, du var en eller anden kontorbørger, ligesom jeg selv. Det har jeg været. Så. Så er det en rigtig håndværker. Ja, det er Birkerskolen. Det er rundt. Køllerne kan ikke snøre sig sæt sammen. Ja. Det er jo ligesom de unge piger i mig. De holder lårene samlet. Ja. Der kan jo ikke komme noget varmt derind, jo. Nå, vi bliver nødt til at tage den der. Ja, så er der noget, jeg har misforstået. I hvor det går. Der kom der godt nok varmt derinde. I hvor det går. Dag. Ja. Jeg er bange for, det går. Du har måske meget. Det har jeg haft. Det kunne jeg da også. Nu er det kørt hele vejen rundt. Så kan jeg lige hen. Nej, hvad kan så sige? Nu sjusker du ikke, vel, Rune? Nej. Det kan vi heller ikke have. Nu er jeg jo på hælene, forstår du for. Ja, det må du være. Ja, det må jeg være. Og nu skal jeg have kålen ud også, jo. Torben, kom og hjælp mig. Kom og Ja. Så tip den helt over, så jeg kan få det andet forblad af også. Nu kommer det. Sådan. Ja, det er fint. Så havde jeg en kugelsted. Det vil lægge tættere på ilden, tror det. Ja. Så den får lidt på de sider der. Ja.
Jamen, der er jo yoghurt og din vand. Jeg har lige set, hvor er det der raffineret. Det skulle være varmt for. Og jeg har bare taget på. Ja. Og Birgit, ja. Hvor er det så pinligt, når man Hvad skete der siden? Så har været langt. sammenbrud? Nej, det er det jo ikke. Og siger tak, fordi I tog imod vores invitation. Vi håber jo, og dog, at vejret vil holde, så længe vi skal spise. Vi får se. Men indtil nu, så er temperaturen i hvert fald af en sådan grad, at vi stadigvæk har varmen, og ellers må vi røre os lidt ind imellem, men det vender vi tilbage til. Jeg vil sige, at vi har foretaget en investering i forbindelse med Stavnsbåndets jubilæum, i det vi har anskaffet et nyt Dannebrog. Jeg ved ikke, om I lagde mærke til det. Det er hejst i dagens anledning. Vi har haft en anden glædelig begivenhed. I morges var der en af vores pensionærer, der nedkom med et hoppeføl, for det var jo vel anbragt til dagen, det må vi sige. Vi har nogle særligt indbudte gæster. Det er Johnny, Leisner og Frue, og det er på initiativ af nogle af vores kære naboer. Jeg ved ikke, det må jo være alt den ild, vores planter omkring gården afgiver, der gør, at vores naboer er så initiativrige. Det er flere af dem. Men for Johnnys vedkommende, der drejer det sig om, at han i forbindelse med en foredragsrække om landbrugsreformerne, der er udgivet af Landbrugshistorisk Selskab og Københavns Universitet, og med støtte fra Landbrugsrådet, der er han en af 5 forfattere. Og Johnny har stillet sig velvilligt til rådighed, og vi vil indlede aftenen med, at Johnny beretter lidt om disse landbrugsreformer. Så siger jeg tak, fordi du har stillet dig så velvilligt til rådighed. Og så vil jeg bede jer om at tage plads ved bordene. Bord 1 er henne på højre fløj fra mig til venstre for jer. Og her er bord 4, så skulle det nok løse, at vi finder de rette pladser. Værsgo og gå til bordet. Det har det fået. Jeg vil huske, at sidde ved det samme. også i anledning af det, vi har haft al den festlighed i by og på land her i året, vi kombinerer i mandags. Min opgave i dag er at sige lidt mere om stavnsbåndets ophævelse, men også lidt om, hvad den begivenhed egentlig betød. Lidt om, hvad det var for et samfund, denne frigørelse af bunden foregik i, og så også lidt til sidst om, hvad betyder det så for os. Jeg synes, det er et rimeligt udgangspunkt at starte med at citere, hvad der står i indledningen til den bekendtgørelse af 20. juni 1788 om stavnsbånds løsning fra godserne fra bondestand til mandsbondestand. Og det er begrundet, jeg vil komme. Der hedder det: da bondestanden indbefatter den talrigste del af landets indbyggere og statens styrke, såvel i hensigt til forsvarsvæsenet som den almindelige velstand, fornemmelige beror på denne betydelige næringsstands menskibelighed
mod og fædrelandskærlighed, så kan kongen ikke gøre en for ham selv kærere og på almindeligt gavnligere brug af hans kongelige myndighed, end at anvende samme til at opmuntre disse borgerlige ydere. Ved omhyggelige skærme og med kraft håndhæve undersåtterne af bondestanden i deres rettigheder, især den personlige frihed. Så kommer der noget mere teknisk om landminister, som jeg springer over, og jeg tager så slutningen. I øvrigt erklærer kongen på det højtideligste og ved hans kongelige ord, at den frihed, som herved tilsiges bondestanden i Danmark, ikke alene skal have sin virkning til de i denne lovgivning fastsatte tidspunkter, men også steds være uigenkaldelig og på ingen måde kunne svækkes eller indskrænkes. Og det er jo flotte ord og komplicerede ord, og det angiver selvfølgelig, at hvad det er, eller det er forklaringen på, at stavnsbåndets ophævelse i almindelighed er kommet ind i dansk tradition som det første skridt på vej til frihed, til demokrati osv., som vi kender det i dag. Hvis man ser på, hvordan denne bondestand reagerede på stavnsbåndets ophævelse, så er det midlertid forholdsvis mest karakteristisk, at den slet ikke reagerer. Man kan ikke i, hvad vi nu har af tilfældigt bevarede bondedagbøger osv. et eneste sted finde en kommentar om stavnsbåndets ophævelse. Det interesserede egentlig ikke bønderne ret meget, og det er meget naturligt, for det var jo ikke dem, der var ude af læsen videre. Det var kale og husmænd og det slags. Og for bønderne, om de var stavnsbundne eller ej, kunne egentlig være ligegyldigt. Det de var interesseret i, det var at være i sikker besiddelse af deres hestegårde. Og det havde man egentlig allerede opnået på det tidspunkt. Nej, det var helt andre ting, der interesserede bønderne selv. Og det havde noget at gøre med, at groft sagt, hele sidste halvdel af det 18. århundrede var en stor højkonjunkturperiode, hvor der lige pludselig var god mulighed for at få afsat danske landbrugsvarer. Dengang var det ikke nationalt, det spillede en særlig rolle. Vores skulle fra Jylland og sådan noget, det var først og fremmest på. Og det drejede sig jo så om i denne situation at finde frem til måder, hvorpå landbruget kunne blive mere produktivt, kunne blive mere effektivt. Og hvordan kunne det blive det? Ja, det kunne det jo for eksempel ved at gå i gang med at ophæve det traditionelle landsbyfællesskab ved udskiftning af jordene, udflytning af gårdene, og det var jo i gang længe inden stavnsbåndet blev ophævet. I Lyngby var det i 1770'erne, at udskiftningen fandt sted for eksempel, og andre steder i landet kan vi se eksempler på det endnu tidligere. Og meningen med disse forandringer, det var simpelthen det, at man skulle kunne få større indtægt end større profit. Det havde bønderne og godsejerne en fælles interesse. Man kan stille sig det spørgsmål, hvorfor gjorde godsejerne i Danmark ikke, som man gjorde mange andre steder i Europa, samtidig i England, men også i Tyskland. Hvorfor nedlagde man ikke bondegårdene? Hvorfor gik ikke over til egentlig stordrift, og så kunne bønderne vente på byerne, eller også kunne leve som jordløse landarbejdere eller. Ja, en af forklaringerne har noget at gøre med dansk lovgivning, hvor det er forbudt stort set undtagelsesfrit at nedlægge bondegården. Og det var det ikke i og for sig, fordi man var særlig vansindet på forretning, men samfundet skulle have indtægter, man skulle betale skatter, hermænd skulle ikke betale skat på deres jord, og det galt også, hvis de udvidede deres jordtillæg på en eller anden måde. Så det var jo altså bønderne, der skulle betale skatter, og så var det jo altså vigtigt, at de var der på procent. Samtidig med et andet problem, og det var det, der oprindeligt var grunden for indførelsen af stavnsbåndet, at Danmark var jo også dengang et lille og ret fattigt land. Man havde ikke råd til store værvede hære, altså måtte man sørge for på anden måde at få soldater, og det blev altså landmilitsen. Det var jo kun landbefolkningen, almuen på landet, som skulle fra en soldat. Det skulle man ikke i byerne, det skulle fra overklassen, det skulle ikke. Det skulle akademikere og embedsmænd og ind. Og
kravet om stigende effektivitet, større produktionsoverskud osv. meldte sig, begyndte dette gamle system at knage i fugerne. Og hermændene ikke kunne bare nedlægge bondegård og på den måde forbyde deres jordtilliggende, så var den eneste måde, de kunne få mere ud af bønderne på, end de kunne det tidligere, det er bare ved at øge bøndernes pligtarbejde, det såkaldte hoveri. Og det kan vi se, der sker en gevaldig stigning af 70'erne, 1790'erne også jo, altså efter at stavnsbåndet var blevet ophævet. Men der sker så igen det i denne periode, at det viser sig, at man kan jo ikke øge dette hoveri i al uendelighed. Og så kommer jo den situation, at så havde bønderne virkelig ikke mulighed for at dyrke deres egen jord. Det var det så godt. Altså kan man konstatere, at bønderne begynder så småt op. De går og laver slowdown-strejker på markerne og mange andre ting, som bevirkede, at man også fra hermændenes side synes man ikke smartere, hvis man nu opgiver dette gamle system, dels dette med jordfællesskabet osv., men også det gamle fæstesystem. Var det ikke i og for sig behageligere for hermanden at sælge fæstegården til bønderne? Der fik han dels nogle indtægter direkte, og i øvrigt så blev det gamle afhængighedsforhold på mange måder kom til at fortsætte, for hvor skulle bønderne skaffe de penge fra? Jo, nogen havde selvfølgelig penge på kistgården, de fleste måtte og det lånte så hos hermændene, og så havde hermændene altså store prioriteter til bondegårde, og så fortsatte han ting som det set efter det gamle system, bortset fra at hermanden nu ikke længere havde et ansvar over for fæstegården. Hvis man er liberalistisk indstillet, det der jo mange også historikere der har været, så kan man se, at det var det, der var kernen, når man sagde noget personlig frihed. Gennem havde man et individuelt ansvar, der var ikke længere det gamle fællesskab og nu, når man kommer med disse betragtninger, så skal jeg jo sige, at det er i disse år, at dansk landbrug så fik den form, som blev bevaret til, det er vel, nogen snakker mere om, at det gang 1960'erne, og nu er det jo igen stordrift, nedlægning, små tyv og så videre og så videre. Men altså fra, skal vi sige, 1770'erne, 1780'erne og så frem til 15 år efter 2. verdenskrig, så var det strukturen på dansk landbrug. Men når vi tager de betragtninger, så er der jo ikke meget af det, der har noget at gøre med frihedsidealer og politiske virkning frem og så videre. Og vi skal forstå, hvordan den, ja, nogen kan det en myte, er opstået, at selve det her stavnsbånd blev ophævet, havde så alt overvældende betydning. Så er det faktisk borgerskabet, specielt københavnske borgerskab. De var nemlig begejstrede. Og det var en kreds af københavnske borgere, der tog initiativ til, at man fik rejst frihedsstøtten i 1797, som jo også er helt karakteristisk for tiden, og i sprogbøgerne kan minde lidt om det, jeg læser op af indledningen til stavnsgårdsforordningen. I den side af frihedsstøtten, der vender ind mod København, man kan næsten læse det ind. Jeg har konstateret ved selvsyn også før jeg så den fjernsyn, der er en del bogstaver, der er faldet af. Det hele taget er ret pinligt i 200 år her. Har man ikke sørget for at få frihedsstøtten og mere reserveret som taxaperer. Det er der altså ikke noget at gøre. Men der står i den side, der vendte ind mod København, frihedsstøtten var ratificeret uden for voldene, altså i landlige omgivelser. Der står, kongen kendte, at borgerfriheden bestemt ved retfærdig lov bliver kærlighed til fædreland, mod til dets værn, lyst til kundskab, atro til flid, håb om Gud. Og på den side, der vendte ud mod landet, står, kongen bød, stavnsbåndet skal ophøre, landbolovene gives orden og kraft, at den frie bonde kan vorte kæk og oplyst, flittig og god, hæderlig borger. Og disse ord har jeg tydeligt hen på, hvor det er myten om stavnsbåndet som en afgørende begivenhed stammer fra. Det er simpelthen et barn af hele den tids almindelige filosofiske og politiske tænkning. At det 18. århundrede er den periode, som man plejer at kalde for oplysningstiden. Den periode, hvor man
det at lære, hvordan tingene virkelig hang sammen, var vejen frem, der kunne fjerne alt dårligdom fra denne verden, sikre den enkeltes frihed, lykke og sikre samfundets fortsatte vækst. Alle disse tanker og idéer, ja, de stammede oprindeligt fra England i 1600-tallet. I 1700-tallet var det især i Frankrig, at en række filosoffer og andre spekulerede over de ting. Man kan pege på navne som Montesquieu og Voltaire. Disse tanker kunne føre til forskellige udformninger af, hvordan idealsamfundet skulle være. John Locke, den eneste filosof fra 1600-tallet, pegede på, at magtdeling var vejen frem til at sikre, at politiske styrer kunne garantere det, der for ham var de indlysende rettigheder for et hvert menneske, nemlig friheden, lighed og retten til ejendom. John Lockes tanker kan vi se ordret gengivet bogstaveligt talt i så fornemt et dokument som den amerikanske uafhængighedserklæring fra 4. juli 1776. Men hans tanker vandt altså også indpas i Frankrig, blandt andet med som jeg nævnte. Men der var også andre muligheder end både med magtens tredeling og så videre, som kunne føre frem til de ideelle samfund. Voltaire, den berømteste franskmand fra det 1800, havde en ganske anden opfattelse af, hvad der skulle til. For ham var idealet det, som samtidig efter sin kaldte for den oplyste enevælde. Han troede ikke meget på alt det der fjern med parlamenter og magtdeling osv. For efter hans opfattelse så byggede det udelukkende på et forsøg på at lovliggøre det, at nogen overklassen havde større myndighed end andre. Altså han så friheden som noget, der førte den form for frihed som noget, der førte til politik. Det, hvis man sidder for havde en hersker, som styrede efter filosoffernes råd, som vi helst var til at se, det er klart, så var der der en mulighed for at nå frem til den evige lykke osv. Kongen som den store ensretter var den, der kunne sørge for det. Og Voltaires tanker fik faktisk meget stor betydning i Danmark. Blandt andet fordi der jo ikke været et land nogensinde, tror jeg, i verdenshistorien, hvor en konge formelt har haft så uindskrænket en myndighed som netop i Danmark. Det var kongeloven, der var gældende, og der var meget lidt, som kongen ikke måtte gøre. Han måtte ikke tilhøre nogen anden religion end den lutherske. Han måtte ikke afstå områder, og han måtte ikke indskrænke sin og det vil sige, det havde vi jo situationen, der var en konge, og alle andre var undersåtter, og så kunne man jo bruge kongen til nu var det ovenkøbet så hele tiden, det var altså bagler og baglekongen. Og disse for at nævne navne, var i højeste grad inspireret til tankegang, og det vil igen sige, at de var også i god kontakt med borgerskabet, specielt det københavnske borgerskab, som jo altså også blev oplastet med alle disse tanker og idéer, og som var interesseret i også på en eller anden måde at få dæmmet noget op for den magt, som man kan derfor sige, at det, der skete i 1780'erne, og lad os bare fastholde på juli 1780, det var, at en lang række tendenser gled sammen i en højere enhed, og at det ministerium, der så var dengang, også havde det held, at mange senere, så den lovgivning, man lavede, begyndte ikke gennemsving, og det var jo processer, der var i gang i forvejen. Og det kan vel også forklare, at det hele kom til at gå på kommunestyrelsen. Og det er enormt helt ret. Lad os prøve at forestille os, at man ikke var kommet så langt. Året efter brød det jo helt løs i Frankrig, revolutionen, på, rentiner og så videre. Og
det var noget, der foregik i et samfund, der i sin opbygning, sin landbrugsstruktur og så videre lignede Danmark. Men vi kom altså revolutionen i forkøbet, kan man sige, med et års tid. Og derefter kom selve denne revolution til at virke, fordi den jo endte med, og der blev krig i Europa, og ovenkøbet fik altså også den betydning, at det kunne tjene på konjunkturerne var endnu mere med os. Og det vil sige, at den franske revolution og revolutionskrigen kom til at betale for omstruktureringen af det danske. Først da vi selv kom med i 1807, og så lavede vi jo det efter. Det må altså understrege, altså min bedste opfattelse, at dette med stavnsbånd ikke er en anden fri, og dette at åbenbart udbyder alt andet, det er der er andre ting, der er mere afgørende. Og selve det. Men myter er jo sig selv realitet. Og derfor er der en sammenhæng fra stavnsbåndet over junigrundloven 1849, over det egentlige gennembrud for bønderne, som fandt sted i forrige år, højskoletagens andelsbevægelse og systemskift til 1900. Man kan simpelthen også sige, at der er andre punkter, der er levt tilbage fra den oplyste enevælde oplysning af, men velfærdsstaten i nogle af dens former har jo haft en tilbøjelighed til også at lukke det hele borgerne, som og lidt hænger der tilbage. Citeret Hansen i mandags så Landbrugsrådets formand og tale, hvor han endnu en gang bøjede sig over at stille og takke den danske folk har. Og det er jo altså ikke den samme underlige forestilling om, hvad det var, der egentlig skete. Når det er sagt, spørger vi de sidste ord, inden vi kasser over det vigtigere, så er der jo alligevel på en anden måde noget typisk dansk. Det var jo til fred. Det var det i 1788. Det var det i 1848. Det var det i 1901. Hvorfor? Er det et tilfælde, eller hvad? At i 1848 var Slotspladsen i København den eneste, hvor en eller anden soldat begyndte at skyde med andre steder med borgere, og så videre, og så videre. Eller er det bare det, at vi er så heldige, at vi er et lille land, folk, og vi ligner hinanden og forstår hinanden ret godt, og vi kan snakke os. Det er ikke godt. En konklusion er, at hvis vi ser på hele dette samspil, så kan vi ganske godt tillade os at sige, at den 20. juli 1988, danske folk er en god dag, en vigtig dag, en glad dag, og den er meget mindre omstridt end det, vi var ved det. Vi siger tak til Johnny for disse rare bemærkninger om lige netop den begivenhed, man fra landbrugets side har ønsket at markere. Der har været stor tvivl om, man i det hele taget skulle festligholde. Så derfor vil jeg sige, at det vi gør i aften, det er, at vi markerer 200-året for denne historiske begivenhed. Det vigtigste, det er jo, at vi stadigvæk frit kan tænke, frit kan tro, og frit kan tale, og frit kan flytte. At der så for landbrugerne ligger noget mere besværlighed i at flytte fra den region, som man har knyttet sig så stærkt til, det er så en helt anden historie. Så derfor vil man altid på en eller anden måde være stavnsbundet inden for landbruget. Om det så er den sidste jord, man har under neglene, så knytter man sig til den. Det ligger så dybt begravet i hver eneste landmand. Men nok om dette. Nu tror jeg, at vi skal til at tænke på at nyde lammet. Og inden at vi begynder på det, Rudi, så vil jeg gerne her fra Kirsti så egen vejen sige Rudi tak, fordi du endnu en gang har stillet dig beredvilligt til rådighed med udskæringen. Det er jo gerne husherren, det ligger på. Jeg er glad for, at jeg har nogen til det grove i den forbindelse.
Så nu skal vi nyde lammet, og jeg vil også godt sige, og nu er der risiko for, at jeg bliver grundigt upopulær. Når I har været henne og forsyne jer, så vil jeg bede herrerne fra bord 1 om at placere sig ved bord 2, og herrerne ved bord 2 om at placere sig ved bord 3, og herrerne ved 3 om at placere sig ved bord 4, og så herrerne fra bord 4 placerer sig ved bord 1. På den måde har vi en lidt anden fordeling. Vi håber, det går godt, og så vender vi tilbage senere. Det er du rigtig godt. Det gjorde vi også. Nu ser vi Asta. Rekstrøm lang med det. Så bliver det sådan.
Jeg skal sende Hans i gang. Ja, så vil jeg godt lov til at bestyre igen for en ganske kort bemærkning. Når man er gæst og første gang kommer et sted, så er det meget rimeligt, at man har en lille smule med til verden, til værterne, som vi kan kalde det. Så vi kan jo sige, at der er jo sådan set to former for værter til stede i dag. Dels en af Danmarks sidste festebønder, Mogens, som har lagt areal og det hele til, og som har sørget for, at jeg fik lov til at prædike. Altså nu vil høre lidt mere om det, måske lidt mere sammenhæng og så videre, og så vil jeg godt mere af de 5 foredrag, som vi holdt, og som Landsrådet har været med til at betale. Men jeg må jo også hellere beskænke den egentlige vært, nemlig lederen af Lyngby-Taarbæk Kommune. Jo, altså, herremanden må også have, og... Har du ikke halm i skoene? Med anstand, hva'? Jeg har lige meget. Så bliver vi og så sagde alle, så kan vi jo sætte cyklen herop. Det var klovhjernen, der blev slået på. Det var helt vildt. Og lukke skæbnen op. Og så sætter han sig på tingene. Og så rejser han sig igen. Bøjle. Det får skruet ham. Skruet er udgangen. Så du kan altid finde ud af det. Kender du på alt det? Og så er det ting. Den gamle historie. Den plejer jeg. Og der tror jeg, så var det ikke til. Måske lige sådan lidt. Nu ved jeg ikke, hvad det er for Hvad ser hun? Nej! Jeg ligger lige nede. Det var ikke prøv på det. Han står der og puster lidt og synger lidt. Og så siger jeg, jeg kan selv skride, ikke? Så smider han de gamle bukser, de nye bukser på. Og så er det så meget som længere om det, ikke? Og så inden det gik sådan der, så vi siger, mor Kirsten, mor drenge, mor. Det er det, det er og så gik jeg op ned med tøj på, ikke? Så var det faktisk ikke. Det er lige verden. Og så skulle vi op og se, skulle vi prøve at stå. Og så lå jeg. Og så kiggede jeg op mod min seng. Lige så flad. Så det.
Ja. Nå, jamen det er jo forfærdeligt. Fik du så hat og briller passet? Vil du nu gå op og hjælpe? Vil du nu gå? Jeg vil søge på flaget. Det er vi ikke tænkt på, man kan plante de træer rundt omkring. Ja, jeg ved, vi gjorde det engang. Vi fik det godt. Vi sendte det. Ja. Nej, det er slet ikke simpelthen. Det var slet ikke dig, Svend Erik. Jeg skulle Så du var ude og hente velkommen, lille nærmest. Er der noget, man må hente nu her? Er det senere? Sådan gør jeg sgu. Det bliver ikke sagt til os. Hvad er det, der er ved at smelte på tallerkenerne? Ja, vi kan få en kravl derhen. Det kan det da ikke i dag, hva'? Det kan det da ikke. Det er mig. Ja, vi Flytter en gang, så giver det jordbær, hva'? Men du er slet ikke klar over. Du får slet ikke noget, hvad det Er der lige så koldt på Ærø? Hvad du kommer lidt sommer. Det var der overtøjet. Ja, det er der. Altså, så meget mandschauvinist er Men jeg. jeg skal have at vide, hvor meget du skal have. Det skal du ikke tage dig af, for det er rationeret. Det er rationeret. Du har kun krab på, er det? Jo. Hvorfor lægger man jordbærene ved siden af? Der er ikke meget. Man gør det bare. Ej, hvor er de flot, de jord. Hvor græsset går. Hvad er det for en i søen? Hvad var det? Det er bagsiden. Det skal ikke være mig, ser det ud til. Ikke hesten. Kom så, skipper. Skipper op og stå, du. Jeg lader mig gå rygende blæs. Jeg lavede min kår i den rygende blæs. Hvor bakken skråner mod sønder. Hvor græsset går højt om min skæggede hest. Hvor viberne ruer og lærken er gæst. Hvor lærker er brugte
Du kender? Nej, jeg kender ikke. Jeg kender kun det sidste, tror jeg nok. Og vinden, den stryger min road, dens hår, og drevet det vipper som mig om min gård, og bierne sur om sommer. Det er lidt sløjt. Kan vi ikke tage den anden? Det gør vi Er der bagefter. ikke en anden melodi på den? Når de hvide løfter på halen, og tøsen huler og kalder fra land, og solen den glimter i mælk og i spand, og byggen den skyder en halen. Der regner de dage i sommer og tø, med alt hvad den bonde må gøre. For følget ved klappen, som foråret er hø, små spurve fra taget mig frit og om frø, og grisen vil køsbas i øl. Der min lykke, her har jeg mit hjem, her har jeg mit kald og min kvinde. Har floven og æren trækket af dem, til skimter et skær mellem pilene frem, der tænder hun lyset derinde. Der går som en varmende strøm i mit sind, ved arje lysenes kalde. Jeg nikker mit spand i den krydrede vind, på skinnet jeg sætter til skiven mig ind, mens øjnene kumler i stallen. Det kan godt være, I fornemmer, hvorfor jeg valgte den, fordi den er jo også en hyldest til landbrugskvinden især. Og i anledning af stavnsbåndsjubilæet er udgivet en lille sangbog, og der har Ulrik Ravnbøl og Olaf Ring sagt. Og han var stavnsbundet i sit feste, hvis temperamenterne kom i kog. Fik han en tur på de skarpe heste, kæftrit og retning og hårde dask, og ridefoden og hans rabask. Som er mændenes inventar, skubben og slider som usle trælle, en humpel roret som honorar, imens det sprutter og lod fisken svælge. Det var en godsejer simple tal, og det var derfor, at hjælpet var. Sådan var livet bag fremmed flov, men så kom hjælpen fra sande venner. Blandt dem var en, der hed Reventlow, som vi i dag vores tanker sender. Reformer fremsat med ånd og glød, af kloge hjerner og nød. For hele Danmark blev designat til nye fremskridt og nye tider, med alles frihed som ideal. Fandt vi den rigtige kurs om sider, hvis var det brydsomt og ofte svært, men vores landbrug blev populært. En ny forfatning var næste skridt, og Grundtvig udsendte sin parole. Hvis fremtidsbunden skal holde trit, må han tage fat i min nye skole. Som adelsmand blev bundet snart, der lige på tingene som demokrat. Det var en Og tider går. Nu har vi high-tech og alt det gylde. Vi ved erhvervet har svære kår, og at det ikke er let at trylle. Kan sympati være jer til gavn, så tag dem med hjem fra København. Det kunne jeg så ikke nære mig for, jeg skulle.
Det er jo den nye tids bonde, vi møder her. Men det er også et par mennesker, som udover at drive landbrug her på stedet betyder noget. Ikke blot i den nære omegn, men overhovedet betyder noget her i den kommune, som vi bor i. 2 ord om landbruget. Det er en utrolig gave og et privilegium at bo i et byområde, som vi bor i, og så opleve at have et rigtig levende landbrug. Der er nogen, der mener, at det eneste rigtige, man kan gøre ved den historie, det er at lægge det hele til med boliger af den ene eller den anden art. Jeg skulle hilse at sige, at sådan lige med det første bliver der over undertegnet kadaver. Så ved vi, hvor vi har hinanden i det. For det andet, så er det en fornøjelse at opleve, hvordan de besværligheder, som der nu er i den sag. Vi kan sætte en overskrift. Nogen taler om fylde, og nogen taler om noget andet. Det er klart, at et landbrug på en eller anden måde giver for sine omgivelser nogle besværligheder. Og så er det en fornøjelse at opleve, hvordan naboer og landbrug lever lykkeligt sammen. Og oplever de små dagligdags problemer, som skal løses, og som det, når det kommer til stykket, er en glæde at løse. Der er en særlig forunderlig glæde ved at finde ud af, hvordan klarer vi dit og dat. Tænk, hvis tilværelsen var problemløs. Hvor herre bevares. Og så det at se og jagtage her, hvordan de der små dagligdags problemer bare løses. Jeg husker en gang Mogens holdt et foredrag om det at være bylandmand. Det med, at hvor man kan tillade sig at lægge kunstgødningen. Det med, at dyrehaven er jo en herlig nabo, men duer er nogle dævle, når de kommer sådan i hundredvis. Så kan man ikke have ærter. Det at når mennesker kører hjem fra dyrehaven, så er de mere eller mindre kuldrede i hovedet, i hvert fald nogle af dem. Og der er nogle ting, der skal tages hensyn til. Alle disse små dagligdags ting, ja, dem lever man sig på plads med og finder ud af. Det synes jeg er forunderligt at jagtage, og jeg synes, det er en dejlig ting at holde fast i, og det kan man altså godt. Det er altså bylandmanden, og det er alle de glæder, som det giver os, som lever sammen omkring det. Men så er det jo også et par mennesker, som virkelig spiller en rolle i det lokale samfund. Jeg tænker på, hvad Mogens og Kirsti har betydet som samlingspunkt for idrætsledere og for aktiviteter i videste forstand. Så er det jo også fantastisk og værd at nævne. Og nu er det jo godt nok stavnsbånd og alt det, noget vi taler om, og det har vi hørt godt og gedint om. Og jeg skal holde båltale i dyrehaven i morgen, og den går en tur til, og det er fint alt det der. Men jeg synes, når vi er her, så er det Kirsti og Mogens, der rører sig om. Så er det det, at de har inviteret os. Så er det det, at de er dem, som de er. Betyder det, som de betyder. Her i det nære, naboer og alt det dertil hører, og for alle os andre. Og derfor så vil jeg gerne have lov at sige, at jeg synes, det er dejligt og pragtfuldt, at I har inviteret os. Og det vil jeg gerne sige på selskabets vegne tak for. Og så vil jeg sige tak for alt det, I øvrigt gør på den ene og den anden og den tredje måde. Og så for øvrigt den måde, I har at være på. Det er en stor fornøjelse at være gæster hos jer. Skal vi rumme nogle ret til? Det kan det godt fortælle. Kirsti og Mogens, længe leve! Hurra! Hurra! Hurra!
sådan en kone kan du altså ikke have sendt uden alene. Det er ikke kun det var min kone. Hun er blevet skiftet. Ja, det er sådan nogle historier. Nej, hvor de slutter. Jeg tror ikke, kommer for tæt på lyset. Der er jo ikke noget, der kommer, hvad hedder det? Altså, lige inden man kan helt på en. Men jeg synes også, at det er spændende ved det, at man kan tage det lidt ad gangen. Fordi hvis det hele bliver lavet på en gang, så er der noget arbejde. Det er jo bare ikke, man skal sådan gå og snakke om, hvad skal vi så? Hvad skal vi? Hvad så vi nu bagefter? Og i morgen altså. Ja vel, ja, det er I altså vel lykkeligt. Ja. Jeg startede at gå i skole på